altså, det her, det var I selv til at med til at præge af i forhold til de der arbejdsgrupper, vi havde i en kamp. Det var en anden ting, men vi kan kræfte også på point på nogle andre måder. I dag er det ikke skide flot fodbold, men vi får 3 point. Og det er kræfter med jeres fortjeneste. Det er godt hold, vi møder. Vi havde havl mod os, vi havde Tordenberg, vi havde alt muligt. Men vi fik fucking 3 point! Ja! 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 Ja!